Det er stormfloden af efterårstanker. En gang til. Endelig at få dynejakken rundt om skuldrene. Jeg har jo godt bemærket, at jeg konstant må tjekke både arbejdsmail og Gmail, Messenger og YR, for jeg vil sørme gerne for noget for hånden. Og der kommer ikke noget inde fra mig selv. Vi spiser hvedeboller til morgenmad. Det føles udueligt. Selv da jeg forsøgsvis køber vitaminpiller i år, skal det være. Hvor er det dog banalt. Alle dem, jeg elsker mest, er blevet sygemeldt. De er stærke og smukke og syge af livet. Vi ved det jo godt. Der er noget galt i hovedet, i verden, fra hånd til mund til hjerte. Så tyndsligt en konstatering, at det næsten er last year. Nok derfor vi slipper afsted med at gøre, som vi plejer. Jeg beder fader vor hver eneste aften, ellers kan jeg simpelthen ikke give slip. Det er mangel af bedre, det ved jeg godt, men hvordan skal jeg ellers forstørre mit lille, bitte liv? Fra hånd til mund til hjerte. Fra hånd til mund til hjerte. Fra hånd til mund til hjerte. Fra hånd til mund